jeg er initiativtager til det her løbehold, der hedder Lad fødderne tale mod tavsheden, som støtter foreningen mod tavshedens arbejde, som hjælper børn i voldtrængte familier. Vi løber på Copenhagen Half Marathon den 13. september og samler samtidig til foreningens arbejde. Har du løbet en halvmarathon før? Jeg har løbet mange. Og hvad du godt kan lide ved halvmarathon? Det er en overkommelig distance, når man i forvejen er oppe i de lidt længere distancer. Og det er til at have med at gøre også træningsmæssigt kombineret med et familieliv. Hvorimod et maraton er lidt mere indgribende i både privatlivet og selskabslivet især. Og hvad kan du godt lide med at løbe? Det er noget med frihed, tror jeg. Det er ukompliceret, og så kan man jo normalt godt lide de ting, man har rimelig let ved og er god til. Så jeg befinder mig godt ved den motionsform. Tak. God fornøjelse. Velbekomme.